Eventyrrejsen med fokus på mod, styrke, hjælpsomhed og klogskab. Allerførst skal du lægge dig ned på gulvet på ryggen. Du skal ligge rigtig rart, så måske skal du have en pude under hovedet eller en tæppe over dig. Når du har lagt dig godt til rette, så vil jeg invitere dig ud på en eventyrrejse. Vil du med? Det bliver rigtig sjovt. Som du ligger her lige nu på ryggen og helt afslappet, kan du mærke, hvordan dine hæle de hviler i gulvet. Måske vælter dine fødder en lille smule ud til hver side. Du kan også mærke, at resten af undersiden af din krop har kontakt med underlaget under dig. Din læge, baglår, ballerne, din ryg, armene og bagsiden af dit hoved. Helt tung ligger du her lige nu. Du trækker vejret roligt og dybt ned i maven. Så dybt, at du kan mærke, at maven den udvider sig. Forestil dig, at luften du trækker ind har en dejlig lilla farve. Mærk, at du bliver varm. Træk vejret ind og pust ud. Indånd igen og pust ud. Mens du ligger her helt rolig og afslappet, finder du ud af, at det ikke er et helt almindeligt tæppe, du ligger på. Det er nemlig et magisk tæppe, der kan flyve. Tæppet spørger, om du vil med ud på en tur. Du skal ikke være bange, siger tæppet. Jeg flyver meget stille og roligt. Du føler dig helt tryg og vil rigtig gerne mærke, hvordan det føles at flyve på et magisk tæppe, så I tager afsted. Det føles næsten som om du er helt vægtløs, som du flyver deroppe på himlen. Du kan mærke, at solen skinner på dig. Du bliver helt varm og rolig i din krop. Nu får du øje på en sky. Den ligner en stor og godmodig elefant. Du synes, den ser rar og sød ud. Den får dig til at føle dig stærk og i balance. Og hvis du bliver bange, så hjælper den dig. Tænk på, at du kan være ligesom elefanten. At du er rar. Du er stærk. Du hjælper andre, hvis de har brug for det. Ja, du har alle elefantens gode ting i dig selv. Du vinker til elefanten, og så er det tid til at flyve videre. Nu får du øje på en anden sky. Den ligner fuldstændig en løve. Den er stor og flot og meget modig. Du bliver slet ikke bange. Nej, tværtimod, så føler du dig helt tryg og beskyttet. Løven er lidt vild, og den kan rigtig godt lide at lege med andre dyr. Den er rigtig god til at finde på sjove lege. Du føler dig lidt ligesom løven. Du er flot. Og du er modig. Og du tør nye ting. Du er sjov. Og har mange legekammerater. Mens du ligger her og føler dig som en sej og sjov løve, så prøv at trække vejret helt ned i dine løvepoter. Dybt og roligt.
Nu fortæller tæppet dig, at I må videre, så du vinker farvel til løven. Nu får du øje på en ny sky. Det ligner fuldstændig en skildpadde. En 100 år gammel skildpadde. Sådan nogen, de er meget kloge. Ligesom dig. Skildpadden ligger på sit skjold og tager sig en lur. Du mærker i din krop, du faktisk også er lidt træt. Det har været en dejlig rejse, og nu vil du gerne tilbage igen. Med en følelse af, at du ved rigtig mange ting, så daler tæppet lige så roligt ned mod jorden igen. Prøv at trække vejret dybt ned i maven. Mærk, hvor godt du har det. Mærk alle dine kræfter, som du har lært fra dine nye venner. Styrke og hjælpsomhed fik du fra elefanten. Og modig og sej fra løven. Og klog er du, ligesom skildpadden. Nu er du landet igen og siger tak til det magiske tæppe for en rigtig dejlig eventyrrejse. Nu må du gerne begynde at bevæge dine tæer. Så dine fødder. Og nu dine fingre og hænder. Og lige så stille og roligt må du strække dine arme op over hovedet. Og gør dig så langt som du kan. Stræk dig godt i kroppen. Og når du er klar til det, så åbn dine øjne og sæt dig stille og roligt op.